Jamen, hvad skal jeg fortælle? I stay on fifth floor. Kan jeg sige det på dansk? Det næste, I skal, det er, at vi skal her rundt om hjørnet. Jeg vil gerne have, at I stiller jer selv spørgsmålet om, hvad man kan spørge andre personer, man ikke kender, sin nabo om.
Ja, det må du godt. Har du haft en god weekend så? Så lad rave fester med nogle gange. Congratulations alle steder. How do you feel right now? You again, please take an elevator to the top floor. Vi bor på 8. Vi bor på 8. Ikke? Men altså, lidt man tager. Ha, ha, ha.